Kom ind. Hvorfor er det sådan noget billig bras? Så Morten. Hvad er jeg lavet? Jeg kan ikke få den ind i. Hvad mener du med, at du ikke får den ind i hullet? Den passer da lige fint. Nej, nu... Slå i den der. Den her skulle du forstå. Hvad fuck kan du købe sådan noget billig lort, mand? Jeg ved ikke, hvad jeg vil. Ja, det ved du ikke. Nej. Altså, har du fundet på det sorte marked, eller hvad? Ja. Fucking stille og roligt, man. Nej, jo, man. Stille og roligt. Jeg ved ikke, at du fik det på det sorte marked, okay? Den var møgbrugt. Ja, det ved jeg godt, at det ser også møgbrugt ud, men du skal stille. Hey, dreng, passer jeg sig lige? Nej, det gør den fandme. Det er ikke af min. Nu skal jeg sgu bare lige prøve at vise dig her. Prøv at se. Nu skal vi se, om vi kan finde den. Der var den, der min tanten. Der. Prøv at se på den, hva'? Passer den? Ja, det er fandme noget lort. Vi giver sgu det. Fuck. Passer din mur til at lægge hul, så prøver du den nye smutter. Køb smutter! Køb den nye smutter til 99. Køb smutteren! Passer din heller ikke ind i hullet, så køb smutteren kun i dag for 99. Det hele går lettere.